Hej, jeg hedder Helene fra Baby Steps. Og i videoen her, der vil jeg fortælle en lille smule om hængehulen, som jeg har fået af Legeakademiet. Hængehulen her er et godt alternativ til en hule eller til at få skabt et rum i rummet, hvor ens barn i løbet af dagen kan gå hen og søge en afgrænsning fra ydre stimuli. Den giver mulighed for, at man kan sætte sig hen, slappe af, blive skærmet en lille smule, både lydmæssigt og visuelt fra alle de indtryk, der er i løbet af dagen. Jeg anbefaler, at man for eksempel hænger en hule som den her i stuen, så at ens barn har mulighed for at søge hen i den, hvis det hele bliver en lille smule overvældet, men uden at ens barn behøver at søge helt væk fra fællesskabet, som der er i familien. Nogle gange så vil vi jo gerne være sammen med mennesker, men vi kan ikke rigtig overskue alle de indtryk og stemmer og input, som vi får fra omgivelserne. Så kan det være rigtig smart at have en hule, eller et lille rum, eller et sted, hvor ens barn kan søge hen og skærme sig selv en lille smule. Hvis vi har mulighed for at tilbyde vores børn den her type af afskærmningsredskaber eller små rum i rummet, så ser vi også tit, at børnene selv søger de her, når de kan mærke, at det hele bliver en lille smule overvældende. Vores børn er utrolig intuitive på, hvordan de selv har det, og får de muligheden, jamen så vil de højst sandsynligt også forsøge at selvregulere en lille smule. Det gælder i hvert fald især for børn fra 7-årsalderen og op efter, som sagtens kan have brug for at koble af efter en heftig skoledag, at de lige har et sted, hvor de kan sætte sig hen, uden at de skal sidde nede på et værelse helt afskåret fra resten af det sociale fællesskab. For de lidt mindre børn, tumlingene, jamen så skal vi måske hjælpe dem en lille smule herover, hjælpe dem til at blive en hyggelig aktivitet inde i hulen med en bog eller en lydbog, et eller andet, som er med til at sænke barnets arousal. Og for babyerne, jamen så kan de faktisk rigtig fint ligge hernede i som en lille vugge, hvor de igen har den her afskærmning fra omgivelserne. Man skal selvfølgelig være opmærksom på, at den ikke er lavet til babyer, så man skal hele tiden holde øje med sit barn, hvis babyen ligger herinde i. En vigtig detalje i forhold til hulen her, det er de her plastikstykker. Det vil sige, at både det her rotationsstykke, der sidder her, er en plastik mod plastik, og krogen oppe i loftet, jamen den er hængt op i en solid nylonsnor. Så der er faktisk ingen metal mod metaldele, når man køber den her by default. Du skal ikke ud og købe ekstra udstyr, du skal ikke gøre noget som helst. Alt hvad du får med, er lavet til at undgå metal mod metal. Den har også et beslag til loftet, når du køber den. Så det er mega smart, at man faktisk bare kan bruge den her quick release, som systemet kommer med, og så er du good to go. Hulen her er også nem at pakke ned. Den er lavet af 100% økologisk bomuld. Den fås i flere forskellige farver. Jeg synes, den lilla og lyserød her passede perfekt ind i mit rum. Men er man til lidt mere afdæmpede farver, det er lidt mere naturlige eller nogle andre farver, så er der masser af muligheder for at finde dem i dem også. Den er hurtig og nem at pille ned, og den fylder ikke alverden i forhold til, hvad en hule og en sansegynge ellers kan fylde i et rum. Overall, så er jeg rigtig glad for at have det her som et værktøj i min værktøjskasse. Hos os, der hænger den nede i vores sanserum, men det er fordi, jeg også bruger den, når jeg har holdundervisning. Jeg vil altid til enhver tid anbefale at hænge den et sted, hvor barnet kommer meget, sådan så det bliver en naturlig del for barnet at søge gyngen her. Jeg hedder Lene, jeg kommer fra Baby Steps, og det her det var mit take on, hvorfor at jeg anbefaler hængehulen i alle hjem, og hvorfor at den er god for børnene er 0 til voksen. Tak for i dag. Hej hej.